Yes, så er vi kommet til nyre-medianen, og vi tester først, om den er i balance, inden vi går i gang med arbejdet. Og hendes falder. Du kan tage punktet herover. Falder. Ja. Og vi kan også teste her på nyre 27, der er slutpunktet. Ja. Herinde er spændet. Ja, og den falder. Så den falder. Der er også den anden. Ja. En hvilken som helst muskel på linjen kunne vi have taget, men du kan holde på selve linjen her. Ja. Helt herinde. Og den falder. Ja. Så vi har faktisk en nyre-median, der er i ubalance på siden. Og man kunne også godt tage selve nyren. Ja. Nyrerne vil så ligge heroppe og bag til. Vi kan kigge på et stykke papir, jo, hvor det ligger her. Og det gør vi rask væk. Vi viser straks vores fine papir. Og vi tjekker på papiret. Det er nummer 16. Så du skal simpelthen, du skal ligge. Du kan kigge. Her. Ja, du har Hoftebenet her. ja, Gør lidt frem. ja, og du skal være ikke oppe. Nå, det er du heller. Det er fordi, du står skævt. Det må undskylde. Ja, vi kan tjekke nyren. Og den er stærk. Selve organet. Yes. Ja, godt. Jeg vil have taget alarmpunkt, men det er nu lige meget vigtigt. Du kører bare. Ja. Jeg starter nede. Jeg kringler mig ind under koden her, ned til ballen. Vi er ballen klokken 6. Vi er ballen klokken 6. Lige inde i hullet. Og så kører jeg bag til langs koden. Jeg kører meget langt bagud. Og så oppe ved hasen, der skal vi lige op over den. Et loop frem. Og hun reagerer. Og så rundt og køre langs kuddet. Helt inde. Og helt op i lysken. Så det er, vi drejer. Og så langs maven skal vi være meget tæt på centralmedianen. 3. Mellem 3-4 cm fra centralmedianen. Ja. På den side, vi kom fra. Som Ja. så her er venstre side. Ja. Og Sigge bevæger sig lidt. Og jeg følger bare med. Skal ind Langs i med brystbenet. Ja. Herfra. Og frem til nyre 27, der ligger lige her. Ja. Og det er som regelvis altid ømt på heste. Og Ligesom det er på os. Ja. Yes. Og vi kører den igen. Ja. Må han sukke noget, hva'? Ja. Uha, det var rart. Helt op på ballet. Kører herinde. Ja. Det kunne være, hvis du filmer det fra den anden side, du nærmere kan se, eller vender opad. Godt. Er du dygtig? Op over hasen her. Lup frem. Og tilbage. Og kører langs kødet her ved endelåret. Så kan jeg Helt holde tilbage. det. Helt op i lysken. Og langt op. Og så næsten på centralmedianen. 3,5 cm derfra. Ind imellem forbenene. Og til brystbenet. Til brystbenet. Og op. Og op. Og det er lige her. Ja. Og vi tager den tredje gang. Ind i ballen. Ved koderanden. Op langs koden, langt bag til. Op til hasen. Lige over den. Loop omkring den. Og langs kødet. Det bliver kvalt i mit tøj. Hele vejen op i lysken. 3 cm før det. Ja. Ind ved brystbenet. Og her. Nyre 27. Yes. Det vi så lige kan gøre, det er tredje gang, ikke også? Ja. Så det vi gør lige nu, det er, at vi lige tester den en gang. Og så bagefter, så palperer du tingpunktet Yes. i cirka et minuts tid, ikke også? Yep. Vi laver lige, vi ser, hvad har den her strygning. Den er blevet stærkere, men den holder ikke helt. Okay, så palperer du tingpunktet.
Har I palperet tingpunkter derovre, piger? Det er i gang med nu. Det er godt. Tak. Du får lige noget i hovedet hele tiden. Det er mindre kønt. Det er jeg sgu ikke mærke til. Hey, hva? Der var lidt reaktion derovre. Og der vil vi lige få. Nå. Prøv at se hende på munden. Hun mimrer noget. Kan I det? Så cirka tingpunktet, det er 1-2 minutters tid, ikke også? Og det er jo det, vi kan tage alene, som vedligeholder et par gange om ugen, ikke? Jo. Der vil harmonisere hele medianben. Ja. Det kan I vi. love it. Already. Yes. Ja, skal vi tjekke en gang? Den er blevet stærk nu. Og han er blevet helt stærk. Den er blevet helt stærk. Vi kan jo også godt lide lidt massage på den linje, så det giver vi hende også lige. Så tager vi lidt massage på den. Se hende. Hun er da gået helt ind. Kører i dobbelttyk streg. Ja. Så vi gør det samme. Har du også Kører masseret hele tingpunktet, vejen op Camilla? over. Ja, nu. Det er godt. Og rundt i klubben. Nu tager jeg det og masserer. Dygtig pige. Dygtig. Lidt mere forsigtigt herop. Kan jeg se? Jeg tager meget tykt ud. Der er ikke så meget fedt på den lille pige her. Men hun kan jo vise nogle gode knogler. Ja. Så hun er en god hest at vise på. Ja, hun er Det er lidt ømt der. Så så kørte vi giver lige det op. lige palpere lidt der. Uden at trykke alt for hårdt. Men det skal alligevel være lidt. Der skal være lidt klang i det. Vi kan godt se det på hende. Hun begynder at trække vejret. Lidt mere hissigt. Ja, det gør ondt. Undskyld. Men det er godt for dig. Ja, det er så godt for dig. Kom også. Okay. Sådan der. Og vi gør den lige igen. Ja. En lille massage. En massage. Tænk på den der. Og så. Husk lige derovre, piger, at give en nyre 27 lidt ekstra, Camilla. Hvad? Nyre 27 må du godt give lidt ekstra. Ja. Ligesom vi gav tingpunktet, så giver vi lige slutpunktet lidt ekstra. Nyre 27 er så godt. Ja, ja. Noget. Så fast i den hælte hår. Jeg kan godt lide det, hva'? Godt, Sigge. Sådan. Man får også rigtig nærkontakt med hesten, sådan her. Ja. Det er en kærlighedserklæring. Det er det. Dut. Dut. Vi tester. Den er fin stærk, hva'? Ja. Ja, det er den. Så skal du bare, hvad? Lave Harmonisere? en organudlægning, for jeg kan ikke nå Ja. fra begge tingpunkter alene. Nej. Og jeg tror, det er nemmere at tage nyre 27 Mm. og gå op og finde nyren her. Ja. Lægge op lige her. Ja. Så det er rigtigt. Mere det vil en udligning kan ikke lade sig gøre. Lige ind til det. Jeg har benet til at stå inde under hende. Mm. Så han smasker ud i det der, var det nye 27? Ja, det er godt Ole. Hvad er det til bihest? Det gav mig også. Ja, dygtig. Det er godt Ole. Bare bliv ved til han er færdig med at gabe. Han giver dig bare en melding om, at han, så du kan se, at han er ikke færdig, kan du se det? Så du skal ligesom blive ved til, der er lidt ro på. Det er godt Ole. Ah, det er færdigt. Det er fantastisk. Jeg tror, han er færdig. Det var
sked. Ja. Ja. Det var godt. Så er der på den anden side. Har I været der? Ja, der er noget. Nej. Jeg er lidt lost med hensyn til hvad. Der. Du skal bare om på den anden side og arbejde. Hvad med? Sammen med en bag. Men det har vi jo gjort. Det er fint. Det var det, jeg spurgte jer om. Det var det, jeg spurgte jer om. Har I taget en